Hej og velkommen til. Mit navn er Dan LP, og velkommen til DanLP.dk. Jeg er 26 år gammel og har lavet porno i 5 år nu. Og så har vi så tænkt os at lave det her site, for ligesom at vise folk lidt om pornobranchens gode og dårlige sider, og så I kan komme lidt bagom. Vi har været i gang med at lave det her et godt stykke tid. Jeg er også blevet kameramand, nu når jeg har lavet det her et stykke tid. Og vi har så lavet det her site, så I kan komme bagom og se, hvordan det rigtigt bliver lavet. Der er så også mange fyre, piger og par, som går med en lille drøm om måske at lave lidt film, eller går lidt, så det vil bare lige male nogle af alle de dårlige ting i jorden, og sætte nogle af de gode ting frem, så I kan se, hvordan det egentlig i virkeligheden er at lave porno. For det, vi laver i Danmark, det er jo ikke rigtig, hvad kan man sige, stort som i USA. Det er jo hobbyporno og fritidsporno på den måde, at du bliver ikke den største millionær på at lave det, men til gengæld kan du have det sjovt og få en rigtig mange fede oplevelser med det. Jeg vil prøve at besvare så mange af jeres spørgsmål, som jeg overhovedet er muligt på den her video her. Og hvis det ikke kan lade sig gøre, og I stadig har mange spørgsmål, så er I velkommen til at skrive til mig. Min mail står et eller andet sted på sitet. I kan bare finde det, og så kan I skrive til mig, og så besvarer jeg meget gerne alle jeres spørgsmål og alle de ting, der er omkring det her. Her på DanLP.dk har vi så taget lidt behind the scene med, så I kan se, hvordan tingene bliver lavet bagom kameraet. Så I får selvfølgelig også en rigtig film, så I lige ser, hvad det er og hvordan det ser ud. Men så kan I også komme bagom og se, hvordan vi har en normal dag her. Nu er det selvfølgelig mig, der både er model og kameramand lige på det her, men normalt så har vi mig som kameramand og nogle ekstra folk med, en ekstra mand med, så ligesom har styr på lyd og lys, ellers så er det faktisk kun os to, så det er ikke sådan noget, så når I kommer ud, så er der ikke 8-10 fyre, der skal stå og kigge på. Det er meget stille og roligt og meget, hvad kan man sige, ja, relaxed, det vi gør. Folk i branchen skal jo heller ikke være de store skuespillere, fordi du skal lave porno, behøver du ikke at vinde en Oscar jo. Men det er jo meget vigtigt, at man har styr på sig selv og godt kan lide at dyrke god sex og hygge sig med det her. Det her, det er jo for sjov, og det er noget, man gør, fordi man har en drøm om at måske at lave nogle frække film og gøre det på den måde. Så jeg synes, I skulle give det et forsøg i hvert fald, hvis det er noget, I har lyst til. De folk, der er i branchen lige pt, det er ikke folk, der gør det for pengenes skyld eller for noget. Det er folk, der gør det, fordi de simpelthen bare har lyst til at lave en god film. Og hvis du selv derude sidder og tænker, at det kunne være lækkert at lave noget god porno, og har en lille drøm om at komme ud og prøve det, så synes jeg, det er noget for dig. Men det er, hvad kan man sige, det er hårdt arbejde, kan man sige, at du får ikke så mange penge for det alligevel. Så det er noget, man gør rent og skær lyst og begær. Og der er også mange gange, hvor folk spørger mig, om jeg bare knipper løs. Og selvfølgelig knipper vi selvfølgelig også bare løs, men vi gør det selvfølgelig med måde. Alle folk bliver tjekket først, og det er altid sikker sex, uden undtagelse. Og hvis der er noget, du ikke har lyst til at lave, så bliver du aldrig nogensinde tvunget til at lave noget, du ikke har lyst til. Hvis du kommer til os med nogle idéer og nogle ting, tænker, det er en fræk fantasi, jeg har, det kunne jeg godt tænke os, så vi gør alt i vores, hvad kan man sige, ja, alt i vores magt til at udfylde dine drømme, eller opfylde dine drømme, og så gøre det, som du gerne vil have det. Porno i Danmark, det er lidt mere sex for dig, end det er sex for andre. Så altid sikker sex i den danske pornobranche. Altid sikker sex. Så hvis du vælger at blive model, så vil jeg fortælle dig, hvordan dagen foregår. Det hele starter med, at du skriver en mail til os. Vi mailer lidt frem og tilbage og finder ud af, hvordan det skal ske. Så aftaler vi alting på forhånd. Så mødes vi, så tager vi en snak der. Og det, der bliver aftalt, og det, der bliver aftalt, og det, der bliver lavet. Så du ved, hvornår du bliver hentet, hvornår du bliver sat af, og hvad der skal ske ind imellem, og alt hvad der skal ske, så du ikke er i tvivl. Der kommer ikke nogen ekstra ting med, eller noget, vi lige siger, at du skal lige det ene, og du skal lige det andet. Det bliver lige præcis, som vi aftaler det. Og de penge, der er blevet aftalt, er lige præcis, hvad du får. Og det er sådan, det foregår hver gang. Der er ikke nogen svinkel eller nogen ting. Tingene er helt rent, og helt rene linjer. Og der er mange folk, der spørger, hvad er porno egentlig? Men porno i Danmark, det er meget simpelt. Vi har normale fotoshoots, hvor du kan komme ud og få taget billeder og nøgen selvfølgelig, det er klart. Så har vi det, der hedder solo, som er, at du leger med dig selv på video, hvis du er en pige selvfølgelig, drengene, det går ikke rigtigt. Så er der det, der hedder pige-pige, det er to piger sammen. Så er der det, vi kalder hardcore. Det er altså ikke så hardcore, for det er jo kun Danmark, men det er mainstream porno med en pige og en fyr. Meget stille og roligt, og hvis I er et par, så er det lidt mere, hvad I godt kunne tænke jer som par, som vi så opfylder som, hvad kan man sige, et form for ønske. Så kig på det. Det hele starter med en casting, hvor du kommer ind, og så vi sidder og snakker sammen. Der bliver ikke noget nøgenhed eller nogle billeder eller noget på den side. Det er bare en dag, hvor vi sætter os ned og snakker om, hvad du godt kunne tænke dig, og hvad du godt kan lide. Det er sådan lidt, hvordan en casting foregår. Du er selvfølgelig altid velkommen til at tage en veninde med, eller din kæreste med, eller en søster, eller din mor for den tags skyld. Det er lidt lige meget med os, men det er bare en dag, hvor vi sidder ned og så lige får snakket ting igennem, inden vi overhovedet starter på noget som helst. Og kravene til at blive pornomodel, hvis du sidder og tænker derude, at det er noget, som du godt kunne tænke dig. Det er meget, meget, meget simpelt. Du skal være fyldt 18 år. Du skal have ID og billed-ID. Og så skal du kunne overbevise os om, at det er noget, du har lyst til, og det er ikke bare halvhjertet og ikke bare for pengenes skyld. Det her, det er bare for sjov, og vi gør det rent og skær hobby. Så det er vigtigt, at
du virkelig, virkelig mener det og har lyst til at prøve det. For der er konsekvenser ved det, og det vil du også finde ud af, hvis det er. Så derfor så er det vigtigt, at vi tager en ordentlig snak om det, inden vi starter. Ja, kameramanden har så også lige sagt konsekvenser, for det var det, jeg sagde før, så der har jeg lidt stikord. Fordi der er konsekvenser i porno, når du kommer ind, og det gør vi også meget klart over for dig, hvad der kan ske. Der er også mange folk, der tænker, på det er mit far ser ikke porno. Jo, din far ser porno, og din fars arbejdsplads ser porno. Næsten alle folk ser porno. Så chancen for, at folk finder dig derude, den er rimelig stor. Så det er også noget, man skal tage og tænke over. Så derfor skal du overbevise os om, at det er noget, du er 100% sikker på, før vi overhovedet starter det her. Det er ikke for sjov, men selvfølgelig er der meget sjov i den her branche. Fordi det er en god oplevelse, og det er i hvert fald værd at prøve. Nå, men nu siger ham kameramanden igen, og giver mig et stikord til fyre derude, hvis I sidder. Vi tager ikke bare nye fyre ind sådan der. Vi har mange professionelle mandlige modeller, og de har arbejdet sig op i godt tid. Så du kan ikke bare komme ind, så tror du skal have fisse og så lave porno. Sådan virker det ikke. Men hvis du har en sød veninde, eller en kæreste, eller noget, du godt kunne tænke dig at prøve, og du kan få en overtalt, så er vi altid friske. Så kommer jeg hjem til mit par, og så kan I lave noget. Jeg startede heller ikke med bare at komme ind som fyr. Der var en veninde, der fik mig ind, og jeg lavede noget sammen med hende, og så viste jeg mit værd, og på den måde blev jeg pornomodel. Så det er en hård branche for mændene. Og det er også en god ting for kvinderne, for så ved de også, at du kommer ud og arbejder med professionelle fyre, som ikke bare tænker på fisse. Vi tænker på at lave nogle gode filmer, noget god kvalitet til dansk porno og ligesom holde det i live. Vi skal stadig tænke på, at det var danskerne, der startede porno, og vi skal blive ved med at holde den gode kvalitet. Men okay, bare fordi jeg har været i pornoudvalg i mange år, og stadig laver det her, så kan jeg ikke bare knæs på fisse, og så kommer det. Sådan er det jo ikke i det virkelige liv. Altså, vi er jo bare... Men okay, nogle gange så virker det, og så får man noget, og det er også hyggeligt. Og vi bliver ved med at lave gode film. Og det fortsætter. Allerede når vi starter med at lave det her, så skal du finde dig et navn. Fordi at det rigtige navn bliver selvfølgelig ikke brugt for at beskytte din identitet. Så allerede når du kommer ind, så er det en meget god ting, at du måske har tænkt lidt over et navn. Eller hvad du godt kunne tænke dig at hedde. Og så finder vi på et godt kompromis, så du finder dig et godt navn. Så folk ikke kan google dig, eller finde dig, eller der står på filmen... Ligesom Lotte Larsen får den hårde, det går ikke. Så derfor så er det meget, meget vigtigt, at vi... at vi beskytter dig og os selv. Så hvis du sidder derude og er 18 eller 19 eller 32 og har lyst til et god sex, så er det helt sikkert her, du skal komme hen. Fordi du har ikke prøvet ordentligt sex, før du har prøvet sex med en pornomodel. Der er ikke mere at komme efter, altså. Men skriv til mig, og så finder vi ud af, hvordan der vil ledes, og så opfylder vi alle dine seksuelle krav, og så skal du også prøve at få en rigtig orgasme en dag, ikke? Ja, jeg kan nu, hold nu op!